Hi, good night to another video. Yeah, beautiful learning, so we can see our four diamonds. Oh, it's been a whole Xbox, you know. I skal vise hvordan man laver en fælde. Først skal jeg lige sove, hvis jeg tror stadig. Ja, jeg kan stadig godt sove. Jeg er virkelig god. Jeg har lige fundet noget diamonds. Nej. Jeg skal lige vente lidt. Okay, så man kan se, man skal bare sætte redstone. Ej, jeg tror. Det er lige meget, for at jeg står lige ved døren. Se, det var lige meget. Det var heldigt, der ikke var lave ved siden af. Ellers var jeg begyndt at skrige lige nu. Hvis jeg døde lige, hvis der var lava ved siden af, så ville jeg skrige lige nu. Men heldigvis skete det ikke. Dam. Og jeg har redstone. Det er sticks. Jeg laver lige nogle flere. Dem. Okay. Godt, så nu har jeg to af dem. En der, en der. Der og en der. Så det er det, sker. La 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 la. Det er det, sker. Nu dør jeg. Se, nu dør. Ej, det sker det før. Så kan man høre det der drik. Nej, jeg sidder fast. Det var tæt på det der. Det var godt nok tæt på. Ej, så bier. Men jeg vil vide, hvad I synes, jeg skal craft diamonds, når jeg har haft dem i lidt tid, men jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Nå jo, jeg glemte det. Jeg har gjort det lidt forkert, den her. Den her fælde har jeg gjort lidt forkert. Fordi den her, de der, hvor er den? Dem. De der, det skal være der. Sådan der. Ja, sådan der. Så kan folk jo ikke se det her, hvor de kommer til at smide min pickaxe. Så den der. Se det her, det sker. Sådan der. Jeg har gjort sådan, så man kan se ind til mit hus. Sådan der. Godt.
så er hun klar. Nå jo. Jeg skal bruge en slime. Jeg skal dræbe en slime lige nu. Man skulle, jeg tror, man skal bruge gravel eller noget andet. Eller det der, eller sand. Gravel eller sand. Ja, det var gravel eller sand. Ved I hvad? Jeg skal gøre noget sejt. Jeg skal gøre noget sejt. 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 Synes jeg skal lave den? Eller synes jeg skal gøre lave? Okay. Vi går til nutjabbo. Okay. Kan vi lave en nutjabbo sådan? Ej, er det en ny nutjabbo? Sej nutjabbo. Man kan godt nok dræbe mange zombie-gris. Jeg kan ikke bestemme mig. Jeg ved ikke, om jeg skal lave den her, eller en hjelm. Jeg kan ikke bestemme mig. Ved I hvad? Jeg gør bare... Jeg ved ikke, hvad der er bedst. Så jeg gør bare sådan her. Ja, det var dumt. Men jeg kan stadig lave. Jeg kan stadig gøre sådan her. Så er jeg lidt sikker. Ja, så er jeg lidt sikker. Så er jeg lidt sikker. Godt så. Nu er jeg sikker. Åh, hvor sejt. Jeg vidste ikke, jeg ville have sådan en god, sådan et godt våben. Hvor er det sejt, hvor er det sejt, hvor er det sejt, hvor er det sejt. Jeg er bange for at bruge det. Ej, okay. Jeg gider faktisk ikke at bruge det her. Ja, det er alt for godt til at dræbe køler eller sådan noget. Så jeg bruger min pickaxe til at bruge til at dræbe for nogle får. For jeg gider ikke at dræbe noget med mit svær. Eller jeg ved godt, det er... Nå jo, jeg glemte at sætte min og sætte dem her på. Det var bedre. Hvordan ser jeg ud? Jeg skal lige se, hvad det er på mig. Yeah, jeg ser sej ud. I se lige mig. Nej, jeg kom til at smide en pickaxe. Jeg er ikke særlig god til det her. Nu sætter jeg. Godt så, det var bedre. Jeg skal lige se, hvor godt det her svær er. Det kan ikke one-shot en ko. Det er ret dårligt. Så jeg tror, at jeg vil bruge mere. Det er dumt bare for at dræbe køer. Jeg vil sige, at de skal prøve at dræbe køer med en jernpickaxe. Jeg kan snart lave en leather chestplate. Et jernsvær, det er lige så godt som et diamondsvær, fordi at de kan dræbe lige så hurtigt en ko nogle gange. Men nogle gange, jeg tror også, det kan jo headshot et diamondsvær. Eller jeg mener one shot en ko, kan ikke det? Hvis den slår bare på hovedet her. Headshot, nej det kunne så ikke. Jeg skal lave et leather chestplate. Leather chestplate. Jeg lavede en leather chestplate. Før så døde jeg i lava, og jeg havde virkelig gode ting.
Men nu har jeg bare bedre og godt ting. Jeg skal bare have to mere. To leder mere. Og så kan jeg få en hjelm. Er der flere køer? Det er der noget nok i morgen. Det der dumme film virker ikke. Den plejer at virke. Men det gider den så ikke. Jeg tager lige mit redstone. Eller jeg kan tage mit redstone i morgen. Nu. Jeg er ret skræt. Jeg tror, jeg sover nu. Ej, det er morgen. Ja, jeg sov virkelig godt. Jeg drømte, at jeg fik 100 diamonds. Men det skete så ikke. Jeg ønsker, at drømmen var virkelig. Au. Jeg tænker, jeg skal have mig noget obsidian og lidt mere diamonds. Diamonds. Jeg kan godt lide diamonds. Diamond er det bedste. Skriv i kommentarerne, hvis I synes diamond er godt. For jeg synes diamond er godt. Men jeg kan i hvert fald lave godt armor. Jeg er fandt en ko. Skal du dø af mig, lille ko? Er du lille? Var det et nej? Okay, men det skal du alligevel. Jeg kan godt lide det.